Amen. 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 Værsgo. Først må jeg få takke så hjertelig for dagene vi har fået være sammen. Først vil jeg takke mange gange for de dage vi har været sammen. Det er 8. møde som jeg taler på i løbet af 5 dage her i Danmark. Det er det 8. møde hvor jeg skal tale her i løbet af 5 dage i Danmark. Det at være i Danmark er hyggeligt. Og det er dejligt at være i Danmark. Og jeg er enig, min dansk er ikke god. Og jeg indrømmer, at min dansk godt kunne være bedre. Så med på takke så hjertelig for den utrolige store gaven, der er gitt til arbejdet i Israel. Og jeg takker hjertelig for den meget flotte store gave, som I har givet til Israel. Den vil komme veldig godt med. Den har vi brug for. Og Herren skal velsigne dere rigeligt tilbake igen. Og Herren vil velsigne jer rigeligt igen. Jeg tænker på det, som, det ordet, som Werner indledte med. Jeg tænker på det ord, som Werner indledte med. Det er jo slik, at jeg talte på et stort møte i Norge. Det var, storparten var sånn som her, mye eldre mennesker. Der var for nogle tid siden, der talte på et stort møde i Norge, og flertallet af dem, der var der, det var nogenlunde samme aldersgruppe som os. Og så han som ledet, han sa, er så lei av å høre, at når vi blir gamle, så blir vi unyttige. Og der var noget med, at når vi blir gamle, så blir vi unyttige. Han som ledet mente at jo eldre man ble, jo mer verdifull ble man. Men han sa det modsatte jo netop, at jo eldre man ble, jo mere værdifulde blev man. Se på mig, son. Se på mig, siger han. Han havde en nydelig hårmanke. Han havde et vældig pænt hår. Alt var gråt. Det hele var gråt. Se på mig, son. Jeg har sølv i håret. Se på mig, jeg har sølv i håret. Jeg har guld i tænderne. Og jeg har guld i tænderne. Jeg har bly i benene. Bly? Blyer. Metal i benene. Og jeg har metal i benene. Og jeg har gas i magen, son. Og jeg har gas i maven. Jeg er meget værdifuld. Jeg er meget værdifuld. Så ikke kom og sige, at vi gamle mennesker, at ikke vi er værdifulde. Så kom ikke og sige, at vi gamle mennesker ikke er værdifulde. Så husk på det, at du er meget værdifuld. Husk på, at du er meget værdifuld. Halleluja. Halleluja. Vil du lægge på planchen? Og vi kan se på planchen. Vi skal ha som tema i formiddag. Tema her i formiddag. Bibelen, en profetisk bok. Bibelen, en profetisk bog. Man er ikke klar over at Bibelen er en mægtig profetisk bok. Bibelen er en vældig profetisk bog. Og vi gør vel i at jagte på det profetiske ord. Og derfor er det vigtigt, at vi virkelig lægger vægt på det profetiske ord. Så skal bare klare det frem. Vi skal stå på Bibelen, og så skal vi læse i Hebræerbrevet. Og vi skal først kigge på Hebræerbrevet. Og i det første kapitel. I det første kapitel i Hebræerbrevet. Og vi læser vers 10, 11 og 12. Vers 10, 11 og 12. Endvidere, du Herre, grundlagde i begyndelsen jorden. Himlen er dine hænders værk. De går til grunde, men du består. De slides alle op som klæder. Du ruller dem sammen som en klædning. De skiftes ud som klæder, men du er den samme. Dine år får aldrig ende. Og så går vi til 2. Peters brev. Og hvis vi så fortsætter til 2. Peters brev. Kapitel 1. Kapitel 1. Vers 19. Vers 20 og 21. 20, 21. Vers kapitel 1 i 2. Peters brev, vers 19, 20 og 21. Og der siges der, for det er takvær, når man med Gud for øje tåler uforskyldte lidelser. Nå, undskyld. 2. Peter. Jeg er kapitel, jeg er første brev jo. Ja. Det er 2. brev. 2. brev, kapitel 2. 1. Og 19. Og 19. Og 20.
Så meget mere fast står profeternes tale for os. Og den gør I ret i at være opmærksomme på, som på en lampe, der skinner på et mørkt sted, indtil dagen bryder frem, og morgenstjernen stiger op i jeres hjerter. Men først skal I gøre jer klart, at ingen selvbestandte kan tyde nogen profeti i skriften. For ingen profeti har nogensinde lydt i kraft af et menneskes vilje, men drevet af Helligånden har mennesker sagt det, der kom fra Gud. Lad os bede. Herre, vi takker dig. Herre, vi takker dig. Vi afhænger din ånds åbenbaring. Og vi beder om den åbenbaring og forståelse, som Bibelen giver os. At du må tale til os. At du gennem dit ord må tale til os. Gør ordet levende. Gør ordet levende. Og lad den enkelte, som skal lytte. Og lad må den enkelte, som lytter. Få opleve og se dig i skriften. At de må opleve og se dig i skriften. Amen. Amen. For at forstå tiden. For at forstå tiden. Må du kende Bibelen. Så må man kende til Bibelen. For det er Bibelen, som er boken, som viser, hvad som har sket. For det er Bibelen, der viser os, hvad der er sket. Hvad som i dag sker. Og hvad der sker i dag. Og hvad som skal ske i morgen. Og hvad der skal ske i morgen. Derfor lader vi her, des faste har vi det profetiske ord. Og derfor er det, at det profetiske ord, det er så afgørende. Bibelen siger, som vi gør vel og jagt på. Vi gør vel i at give agt på. Mange i dag ser ikke denne siden. Og mange ser ikke denne side i dag. Men Bibelen siger, giv agt på det profetiske ord. Men Bibelen siger, giv agt på det profetiske ord. Hvad er det, som gør Bibelen så speciel? Hvad er det, der gør Bibelen så speciel? Hvad er det, som gør Bibelen så anderledes end alle andre bøger? Hvad er det, der gør den så anderledes end alle andre bøger? Alle de store religionerne har sine hellige bøger. Alle de store religioner har deres egne hellige bøger. Hvordan kan vi være sikre på, at Bibelen har ret? Hvordan kan vi være sikre på, at Bibelen har ret? Hvordan ved vi, at Bibelen indeholder sandheden? Hvordan ved vi, at Bibelen indeholder sandheden? Mange er optaget af de spørgsmålene. Mange er optaget af den slags spørgsmål. Og specielt den unge generation. Og specielt den unge generation. Men Bibelen er en mægtig historisk bog. Men Bibelen er en vældig historisk bog. Gennem Bibelen får vi ta og læse om historien, som har været. Gennem Bibelen kan vi læse om den historie, vi har gennemlevet. Men Bibelen er også en åndelig bog. Men Bibelen er også en åndelig bog. Den er meget mere end bare bogstaver. Den er meget mere end bogstaver. Den er inspireret og dikteret af Gud selv. Den er inspireret af Gud selv. Du vil aldrig forstå Bibelen, bare ved at læse den rent historisk. Du vil aldrig forstå Bibelen ved blot at læse den rent historisk. Men når du bliver frelst, så får du den hellige ånd. Så får du Helligånden. Og den oplyser skriftene. Og den oplyser skrifterne for dig. Og i hans lys ser vi lys. Og i hans lys ser vi lys. Så er Bibelen også en mægtig profetisk bog. Så Bibelen er en vældig profetisk bog. Og det betyder, at Bibelen fortæller om ting, som sker længe før det sker. Og det vil sige, at Bibelen fortæller om ting, der vil ske længe før det sker. Profeterne i det gamle testamente. Profeterne i det gamle testamente. De talte ind i tiden. De talte ind i tiden. Men de forkyndte også det, som lå foran. Men de forkyndte også det, der lå foran. De var profeter med budskab ind i samtiden. De var profeter med budskab ind i samtiden. Men de forkyndte også noget, som sprængte grænserne. Men de forkyndte også noget, der sprængte grænserne. De så ud over sin egen generation. De så ud over deres egen generation. Og så forkyndte de ind, hvad som skulle ske i fremtiden. Og så forkyndte de, hvad der skulle ske i fremtiden. Mange århundreder før det skete. Mange århundreder før det skete. Dette er helt unikt for Bibelen. Det er totalt unikt for Bibelen. Hvad er det, som gør Bibelen helt anderledes end Koranen? Hvad er det, der gør Bibelen helt anderledes end Koranen? Den er profetisk. Den er profetisk. Koranen, muslimernes hellige bog, den indeholder mange ting. Koranen, muslimernes hellige bog, indeholder mange ting. Men den har ingen profetiske budskaber. Men den har ingen profetiske budskaber. Havde den haft med profetier, vil den blive afsløret som falsk. Hvis den havde haft de profetier, så ville det blive afsløret som falsk. Nu skal vi læse i Jesaja
kapitel 46, vers 9 og 10. Nu vil vi læse hos profeten Esajas i kapitel 46, vers 9 og 10. Vers 9 og 10. Werner læste de første versene, men vers 9 og 10, læg mærke til, hvad der står. Werner læste netop fra denne salme, men hvis vi så ser, hvad der står i vers 9 og 10, skal vi lige høre her om et øjeblik. Der står der, husk, hvad der skete tidligere for længe siden. For jeg er Gud, der er ingen anden. Jeg er Gud, der er ingen som jeg. Fra begyndelsen har jeg forkyndt fremtiden. I fortiden det, der endnu ikke var sket. Nu siger jeg, min beslutning står fast. Alt det, jeg vil, gør jeg. Amen. Tænk på det. Jeg som fra begyndelsen forkynder enden. Fra begyndelsen af har jeg forkyndt fremtiden, siger Herren. Og da kender vi til, hvad som også står i 2. Peter 1, vers 21. Aldrig er nogen profeter bragt frem ved menneskers vilje. Og derfor forstår vi også det, som vi lige har læst fra Peters brev, at mennesker ikke bringer noget frem fra Gud, med mindre det er ved Helligånden. Just det. Profetier opfyldes op, så Bibelen er en pålidelig bog. Så Bibelen er en pålidelig bog. Den bekræfter sig selv. Den bekræfter sig selv. Og den bekræftes af historien. Og den bekræftes af historien. Derfor er Bibelen anderledes end alle andre bøger. Derfor er Bibelen anderledes end alle andre bøger. Derfor er denne boka mere end tørre bogstaver. Ja. Derfor er det meget mere end bogstaver. Denne boka indeholder ånd og liv. Denne bog indeholder ånd og liv. Guds ord er levende. Guds ord er levende. Det skaber det, det nævner. Det skaber det, det nævner. Når du ser her, så har vi i begyndelsen skabte Gud. Og hvis vi ser, i begyndelsen skabte Gud. Der har været en begyndelse. Det var verdens begyndelse. Og vi snakker om skabelsesberetningen i linjær. Og vi taler om skabelsesberetningen. Den er linjær. At den er lineær. Hvad betyder det? Der har været en begyndelse. Hvad betyder det? Det vil sige, at der har været en begyndelse. Men der kommer en afslutning. Men der kommer også en afslutning. Derfor siger Bibelen, han er alfa. Derfor er det, Bibelen siger, han er alfa. Han er den, som har begyndt alle ting. Han er den, der har begyndt alle ting. Men han er også omega. Men han er også omega. Den, som skal afslutte alle ting. Den, som skal afslutte alle ting. Han skabte denne jord ud af ingenting. Han skabte denne jord ud af ingenting. Og vi læser her i begyndelsen i fra Hebræerbrevet 1. Og vi læste fra begyndelsen i Hebræerbrevet 1. Hvordan han skal rulle denne jorden sammen som en kåbe. Hvordan han en dag skal rulle det hele sammen igen som en kåbe. Han skabte ud af ingenting. Han skabte ud af ingenting. Og han skal blåse det tilbage til ingen. Og han vil også blæse det tilbage til ingenting. Og da ved vi, der har været en begyndelse. Vi ved, at der har været en begyndelse. Og vi er på vej mod en afslutning. Og vi er på vej mod en afslutning. Og hvordan kan vi vide det? Hvordan kan vi vide det? Tegnene fortæller. Ja. Tegnene fortæller, at det er sådan. Og vi skal komme lidt mere ind på det med tegnene. Og vi skal komme lidt mere ind på tegnene. Her har vi en planche. Her har vi en planche. Den ligger også dernede, hvis du er interesseret i at købe den. Hvis du er interesseret i at købe den, så kan du også se den dernede. En af de gamle lutherske forkynderne i Norge. Det er en af de gamle lutherske forkyndere i Norge. Han lavede denne planche. Han lavede denne planche. For mange år siden. For mange år siden. Og her finder du, i begyndelsen skabte Gud. Ja, her ser du, i begyndelsen skabte Gud. Og så har vi det, vi kalder for, der er 7 dager i uken. Og så har vi det, der kaldes 7 dage i ugen. Og så har vi 7 tidsperioder fra skabelsen til afslutningen. Og så har vi 7 tidsperioder fra skabelsen til afslutningen. I begyndelsen levede mennesker i en uskyldig tilværelse i Edens have. I begyndelsen levede de en uskyldig tilværelse i Edens have. Og så kender vi til vandflommen, som kom ved Noah. Og så kender vi også fra Noahs tid, hvordan syndfloden kom. Det var den andre tiden. Det var anden tid. Og så har vi den tredje tiden, som er den menneskelige regeringstid med Babelstårn. Og så har vi den menneskelige regeringstid med Babelstårnet. Og så har vi den fjerde tiden, udvælgelsen af Abraham, Isak og Jakob. Og så har vi den fjerde tid, udvælgelsen af Abraham, Isak og Jakob. Det danner grundlaget og er fædrene
Det er grundlaget, og det er fædrene. For Israels folk. For Israels folk. Og så har vi den femte tiden, som er lovens tid. Så har vi femte tiden, det er lovens tid. Og loven strækker sig frem til Jesus komme. Og den strækker sig frem til Jesus komme. Så når Jesus kom, så afskaffede han ikke loven. Han opfyldte lovens bud. Jesus afskaffede ikke loven, men han opfyldte den. Vi lever i dag ikke i lovens tid. Vi lever ikke i lovens tid. Men vi lever i nådens tid. Vi lever i nådens tid. I menighedens tid. I menighedens tid. Og denne tiden er det kommet til en afslutningen af, hvor vi har her. Og afslutningen af den tid, den har vi herhenne. Og så har vi trængselstiden. Og så har vi trængselstiden. Og så har vi den syvende tiden, som er tusindårsriget. Og så har vi den syvende tid, som er tusindårsriget. Og så skal Gud skabe nye himler og ny jord. Og så vil Gud skabe ny himmel og ny jord. Gud har en plan for det skabte. Gud har en plan for det skabte. Og det er dette vi får lov til at hvile i. Bibelen er en profetisk bog. Og det får vi lov til at hvile i, fordi Bibelen er en profetisk bog. Og da er det slik med Bibelens troværdighed. Og så er det med hensyn til Bibelens troværdighed. Der har været en kamp. Er Bibelen Guds ord? Der er en kamp. Er det Guds ord? Hvor er det denne kampen kommer fra? Hvor kommer den kamp fra? Den kommer ikke fra verden. Det er ikke verden. Men den kommer fra den religiøse, teologiske side. Men den kommer fra den religiøse, teologiske side. Vi hører stadig fra den moderne teologi. Vi hører gang på gang fra den moderne teologi. Bibelen, ja, det er Guds ord. Ja, Bibelen, ja, det er Guds ord. Men der er mye i denne Bibelen, som ikke er Guds ord. Men der er meget i denne Bibel, som ikke er Guds ord. Når du lytter til slike udtalelser. Når man lytter til den slags udtalelser. Så er det en fallitterklæring. Så er det en fallitterklæring. Det er en total afsporing. Det er en afsporing. Men der må vi gå tilbake. Hva sier Bibelen om seg selv? Men der må vi vende tilbake og sige, hva sier Bibelen om seg selv? I 2. Timoteus, det 3. kapitel. I 2. Timoteus' brev, det 3. kapitel. Vers 16 og 17. Vers 16 og 17. Der står der, hele skriften er indblæst af Gud. Der står der, hele skriften er indblæst af Gud. Ikke bare gamle testamentet. Ikke kun det gamle testamentet. Men også det nye. Men også det nye. Så hele skriften er indblæst af Gud. Hele skriften er indblæst af Gud. Og den er nyttig til lærdom. Og den er nyttig til belæring. Til overbevisning. Til overbevisning. Til retledning. Til retledning. Til optugtelse. Til tugtelse. I retfærdighed. I retfærdighed. Hvorfor det? Hvorfor er det sådan? For at du og mig som Guds menneske. For at du og jeg som Guds menneske. Kan være fuldkommen. Kan være fuldkommen. Sat i stand til al god gerning. Sat i stand til al god gerning. Så det er hele skriften indblæst af Gud. Så hele skriften er fra Gud. Da kan du læse fra 1. Mosebog. Så kan du læse fra 1. Mosebog. Til Johannes åbenbaring. Til Johannes åbenbaring. Og så kan du sige, prise Gud. Så kan du sige, priset være Gud. Det er dit ord, Herre. Det er dit ord, Herre. Og der står i salme 119. Og der står i salme 119. Vers 105. Vers 105. Til evig tid står dit ord fast. Til evig tid står dit ord fast. Halleluja. Halleluja. Amen. Dette kan du hvile i. Det kan du hvile i. Vi ved, at mange har problemer med, skal Bibelen tolkes billedlig? Vi har problemer med folk, der siger, hvordan skal Bibelen tolkes? Skal den tolkes billedligt? Altså allegorisk. Altså allegorisk, symbolisk. Eller skal den tolkes skrift forklare skrift? Eller skal det være sådan, at skrift forklarer skrift? Allerede fra de tidligste år efter Kristus. Allerede efter de tidligste år efter Kristus. På det store kirkemøde i Nikea. På det store kirkemøde i Nikea. I år 300. I år 300. Så ved du, det var oppe til diskussion. Så var der noget af det, der var til diskussion. For ute i Egypt i Alexandria, som ligger ute ved Middelhavet. For i Alexandria i Egypten. Der var det stor teologisk fakultet. Der var der et stort teologisk fakultet. De sagde, at Bibelen må du tolke billedligt allegorisk. De sagde, at Bibelen må du tolke billedligt allegorisk. Men i Antiochia, det som er dagens Tyrkia i dag. Men i Antiochia, det som ligger i Tyrkiet i dag. Der var der et andet teologisk universitet. Der var der et andet teologisk universitet. Og de sagde, nej, skrift må forklare skrift. Men de sagde, skrift skal forklare skrift. Luther, han var veldig tydelig.
Luther var meget tydelig omkring det. Og Luther sa, hvis du skal tolke Bibelen billedlig allegorisk, da vil du komme langt ut på vidden. Ja. Og han sa, hvis du skal tolke Bibelen billedlig allegorisk, så kommer du meget langt på avveie. Men, sa Luther, skrift må forklare skrift. Men Luther sa, skrift må forklare skrift. Der er helt enig med Luther. Og der på det punkt er jeg enig med Luther. Ja. Så Guds ord, det står fast. Guds ord, det står fast. Og da er det viktig at vi ser og forstår at når det gjelder Bibelen og den profetiske ord, så står det i Åpenbaringsboken 1:3, vers 3. Og om det profetiske ord, der står der i Åpenbaringen, kapitel 1, vers 3. Kapitel 1, vers 3. Salig er den som læser. Salig er den som læser. Og de som hører det profetiske ord. Og de som hører det profetiske ord. Og de og tager vare på det, som der står skrevet. Og tager vare på det. Vi opplever jo i dag at mange har en holdning til Bibelen, Israel og det profetiske ord. Jeg skal gi deg fire eksempler. Jeg vil gi deg fire eksempler på hvordan folk har forskjellige holdninger til Israel og det profetiske ord. For det første, vi som har syn for Israel og det profetiske ord, vi blir sett på som litt spesielle. Vi som har syn for Israel og det profetiske ord omkring Israel, vi blir sett på som litt spesielle. Andre ser på Bibelens profetier som helt uvesentlige. Og det er andre der ser på de bibelske profetier som helt uvesentlige. Og det er de som mener at å forkynne Bibelens profetier, det fjerner fokus fra Jesus. Og det er noen der mener at når vi begynner å forkynne de bibelske profetier, så fjerner vi fokus fra Jesus. Og det fjerde er det at mange prøver å motbevise at Bibelen er profetisk. Og endelig er det mange der prøver på å motbevise at Bibelen er profetisk. Eller de sier vi har ikke brug for den siden av Guds ord. Eller de sier vi har ikke brug for den side av Guds ord. Og da må vi spørre, er den profetiske lysestaken i ferd med å bli slukket? Da må vi spørre, den profetiske lysestaken ved å bli slukket? Når jeg møter mennesker når jeg reiser rundt. Når jeg møter mennesker med noen av de syn. Så sier de, har Bibelen noe med Israel å gjøre? Så spør de, har Bibelen noe med Israel å gjøre? Da svarer jeg med hva Jesus sa. Så svarer jeg med det som Jesus sa. Har du ikke lest? Så spør jeg, har du ikke lest? Det er mulig å lese Bibelen og Gamle Testamentet. Det er leset over 3000 ganger, så sier Herren Israels Gud. Du leser over 3000 ganger i Bibelen, så sier Herren Israels Gud. Og når du leser Nye Testamentet, så møter du både Israel, jøde, du møter Kanaan, du møter jødeland, og du møter israelitter. Og når du leser det Nye Testamentet, er det det samme. Du møter hele tiden jøder og Israel og Kanaan. Derfor er det mange profetier i dag, de er historier. Derfor er mange profetier i dag historiske. Det sier vi, det er profetienes i går. Og det er der profetier som vedrører fortiden. Så ser vi profetiene som oppfylles i dag. Og så ser vi de profetier der oppfylles i dag. Det er profetienes i dag. Det er de profetiske tegn i dag. Så ser vi profetier som ligger foran. Og så ser vi profetier der ligger foran oss. Det er profetienes i morgen. Det er profetiernes i morgen. Når du leser Jesaja, det 7. kapittel, vers 14. Når du leser Jesaja, det 7. kapittel, vers 14. Der taler Jesaja over nærmere 800 år før det skjedde. Han skal fødes av en jomfru. Og der sier Jesaja at han skal fødes av en jomfru 800 år før det sker. Mika i kapittel 5, vers 1 sier over 700 år før det skjedde, han skal fødes i Betlehem. Og profeten Mika sier at Jesus skal fødes i Betlehem 700 år før det sker. Zakaria forkynte også flere århundre at Jesus skulle forrådes for 30 sølvpenninger. Og Zakarias han forkynte også at Jesus skulle forrådes for 30 sølvpenninger. David skriver i salme 22 1000 år før det skjedde. Og David skriver i salme 22 1000 år før det skjedde. Der beskriver han Jesu korsfestelse på Golgata i detalj. Der beskriver han Jesu korsfestelse i detaljer. I salme 22 vers 17-18 de gjennombordet mine hender.
Der siges der nu i salme 22, 17 og 18, han har de gennemborer mine hænder. Vers 19, de kastede lod om min kjortel. Og vers 19, de kastede lod om min kjortel. Zakaria, kapitel 12, vers 10, siger, spydet ifra soldaten gik ind i hans side. Og Zakarias kapitel 12, der siges der, hvordan spydet fra soldaten gik ind i hans side. Vi var inde på i går, hvordan Jesus døde på korset. Vi var inde i går, hvordan Jesus døde på korset. Alle de, som blev hængt på et kors. Alle dem, der blev hængt på et kors. De blev kastet i Hinnomsdal. De blev kastet ned i Hinnomsdal. I Helvedesdal. I Helvedesdal. Men Jesus skulle ikke kastes i Hinnomsdal. Men Jesus skulle ikke kastes ned i Hinnomsdal. Jesaja havde profeteret i kapitel 53 og 50. I kapitel 53 har Jesajas profeteret om dette. Han skal lægges i en rig mands grav. Han skal lægges ned i en rig mands grav. Salme 16, vers 10. Salme 16, vers 10. Beskriver, hvordan Jesus skulle stå op fra graven. Beskriver, hvordan han skal stå op fra graven. Og salme 110. Og salme 110. Er den salme, som Jesus refererte mest til i Nytestet i de fire evangelierne. Det er den salme, som Jesus refererer mest til i det nye evangelie, i det nye testamente. Og hvad står der i salme 110? Hvad står der i 110? Der møter du Jesu himmelfart, Kristi himmelfart. Ja, der tales der om Jesu himmelfart. For faderen sagde, sæt dig ved min højre side. Og faderen sagde, sæt dig ved min højre side. Alt dette var profetiernes i går. Det var alt sammen det, der drejer sig om profetierne her i går. Og så ser vi der, hvordan profetierne i dag går i opfyldelse. Og så lad os se, hvordan profetierne i dag går i opfyldelse. Vi har historiens fire store begivenheder. Vi har historiens fire store begivenheder. Den første er skabelsen. Det første er skabelsen. Når Gud talte, det skete, han skabte denne jord. Når Gud talte, så skabte han denne jord. Den andre store historiske begivenheden, det er vandflommen med syndfloden. Og den næste store begivenhed, det er syndfloden. Men så den største profetiske hændelse, som har skjedd, det var det, som skjedde der på Golgata kors, som vi så på i går. Den største profetiske begivenhed, der er sket, det var det, der skete på Golgata kors. Derfor er korset universets centrum. Derfor er korset universets centrum. Og vi stadig går tilbake til korset og takker for Golgata og forsoningen. Og derfor kan vi stadig vende tilbage til korset og takke for forsoningen. Den fjerde store vigtige begivenheden er, at Jesus skal komme igen til denne vår jord. Den fjerde store begivenhed, det er, at Jesus skal komme igen til denne jord. Der kommer han som kongernes konge til Oliebjerget. Der kommer han som kongernes konge. Og Romerbrevet 11 siger, fra Sion skal redningsmanden komme. Og fra Sion, der skal redningsmanden komme. Og der er det, vi skal gå ind i en spændende tid, rikest tid, tusindårsrike for Israel. Og der skal vi opleve den store og rige tid for Israel, tusindårsrige. Og før pinsedag, så spurgte disciplene. Og før pinsedag spurgte disciplene. Er det på den tid, du skal oprette rike for Israel? Er tiden nu kommet, at du skal oprette rige for Israel? Nej, sagde Jesus. Jeg trænger ikke være optaget af dag og tider, men jeg skal få kraft. Nej, sagde han. Det kommer senere, men I skal vente på at få kraft, når Helligånden kommer over jer. Der skal det være mine vidner her i Jerusalem, Judæa, Samaria og lige til jordens ende. Og så skal I være mine vidner her i Jerusalem, Judæa og til verdens ende. Den første profeti, du møder i Bibelen. Den første profeti, du møder i Bibelen. Den står i 1. Mosebog, det 3. kapitel, vers 15. Det står i 1. Mosebog, kapitel 3, vers 15. Der sa Gud til slangen, fiendskab sætter jeg mellem dig og kvinden. Der var det, at der blev sagt, at der skal være fiendskab mellem dig og kvinden, sagde der til slangen. Mellem din ægt og hendes ægt. At? Mellem din ægt og hendes ægt. Der skal være fiendskab mellem din ægt og hendes selv. Ja, han, altså Kristus, skal knuse dit hoved. Han, Kristus, skal knuse dit hoved. Og du, altså djævlen, skal knuse hans hæl. Og du, djævlen, skal knuse hans hæl. Tænk, der gik 4.000 år. 4.000 år. Før den profetien skjedde. Før denne profeti gik i opfyldelse. Og den profetien, den skjedde der på Golgata kors. Og den profeti, den gik i opfyldelse på Golgatas kors. Og denne profetien, det er nøglen. Og denne profeti, det er nøglen. For at forstå forsoningen. For at vi kan forstå forsoningen. For den profetien peker frem mod den lidende, døende
Åh, endelig sejrende Messias. Og den peger frem mod den lidende, døende og endelig sejrende Messias. Og da kan vi glæde os over. Og så kan vi glæde os over. At det skete. At det skete. Men det tog 4.000 år. Men det tog 4.000 år. Slå op i Romerbrevet. Prøv at se Romerbrevet. I det 8. kapitel. I det 8. kapitel. Der er der tre interessante suk. Der har vi tre interessante ting. Og disse tingene, det er tre, hvad siger der på dansk? Siger der suk? Ja, suk. Forbi. Ja. Når du er træt, så siger det. Ja, man sukker. Ja, man sukker. Ja. Ikke sukker til, men jeg sukker. Ja, ja, ja. I Romerbrevet 8. I Romerbrevet kapitel 8. Og vers 19, så står der, skapningen venter og længter. Der står der i vers 19, for skabningen venter med længsel på, at Guds børn skal åbenbares. Og læs vers 20. Og skabningen blev underlagt tomheden, ikke fordi den selv ville, men på grund af ham, der gjorde det, og med det håb, at også skabningen selv vil blive befriet fra trældommen under forgængeligheden, og nå til frihed, som Guds børn får i herlighed. Tænk det. Hvad er skabningen? Hvad er skabningen? Det er naturen. Det er naturen. Så når faldet skete i Edens hage, så blev naturen lagt under forgængelighed. Så da faldet det skete i paradisets have, der kom naturen ind under forgængeligheden. Det er derfor vi har en vår. Vi har våren, som kommer. Fort. Og derfor har vi våren, ja, foråret, der kommer. Og så har vi sommeren. Og så har vi sommer. Og så har vi høsten. Og høsten. Hvor alt blomstrer af. Hvor alt blomstrer af. Og så har vi vinteren. Og så har vi vinteren. Og tænk når høsten kommer. Og tænk når høsten kommer. Da sukker skabningen. Så sukker skabningen. Og skal vi endda afklædes. Og skal vi endelig afklædes. For at gå ind i vinteren. For at gå ind i vinteren. Tænk, skabningen længter efter at Guds barn skal få friheden i herlighed. Skabningen længes efter, at Guds børn skal få frihed i herligheden. Har du tænkt på det? Har du tænkt over det? Det andre, længslen og sukke. Den anden længsel og suk. Står i vers 23. Den står i vers 23. Og ikke alene det, også vi, der har ånden som førstegrøde, sukker selv i forventning om barnekår, vort læmes forløsning. Hør nu. Vort barnekår, vort legemes forløsning. Vort legemes forløsning. Nå skal jeg sige noe du må legge på hjertet. Så prøv å huske dette. Hvem som helst kan bli frelst. Hvem som helst kan bli frelst. Men hvorfor blir ikke alle vi ber for helbredet? Men hvorfor blir ikke alle som vi ber for helbredet? For vi har ikke barnekår for denne kroppen. Fordi vi ikke har barnekår. For legemet. For legemet. Hadde vi haft barnekår for legemet, hadde da ingen været grå i håret. For hvis vi havde barnekår i vort legeme, jamen så var der ikke nogen af os, der havde gråt hår. Du havde været ung. Så ville du have været ung. Men denne kroppen brytes ned ved alder, ved sygdom og ved skrøbelighed. Men som I ved, så denne krop, som vi har her, den brydes jo ned med alder og sygdom og så videre. Men når Gud griber ind og helbreder. Men når Gud griber ind og helbreder. Det er nåde det. Og det er jo nåden. Vi havde en gammel dame et sted i var pastorfolk. Vi havde en ældre dame, hvor vi tidligere var præstepar. Den dame var 88 år. Hun var 88 år. Og så skulle hun fornye certifikatet. Og så var der noget fornyet. Hvad var det for et certifikat? Kørekort. Nå, kørekort. Kørekort, ja. Hun skulle forny kørekortet. Hun havde grå stær. Hun havde også grå stær. Hun havde højt blodtryk. Og højt blodtryk. Hun havde problemer med nyrene. Og hun havde problemer med nyrene. Men jeg ønsker at få kørekortet fornyet. Men hun ville gerne have kørekortet fornyet. Jeg havde ikke tro for at bede for hende. Det havde jeg ikke tro til at bede for. Jeg tænkte, hun er farlig i trafikken. Jeg sagde, hun er jo farlig i trafikken. Men vi bare likevel. Men alligevel bad vi for det. Det var onsdag. Det var onsdag. Torsdag var hun hos lægen. Var hun hos lægen. Og så kom hun på søndag. Og så søndag kom hun. Ved du, hvad der skete så på onsdag? Ved du, hvad der skete i onsdags? Den grå stær blev borte. Den grå stær forsvandt.
Blodtrykket blir normalt. Blodtrykket blir normalt. Nyrene er fine. Nyrene, de er i orden. Jeg fikk sertifikatet for 3 år til. Jeg fikk køre for det 3 år til. Og jeg tenkte, gode Gud, hva har jeg gjort? Da tenkte jeg, gode Gud, hva har jeg dog gjort? Det tredje sukket. Her står det i vers 26 og 27. Her står der i vers 26 og 27. I Romerne 8. Og også ånden kommer os til hjælp i vores skrøbelighed. For hvordan vi skal bede og hvad vi skal bede om, ved vi ikke. Men ånden selv går i forbøn for os med uudsigelige sukke. Og han, der ransager hjerterne, ved, hvad ånden vil. For den går i forbøn for de hellige efter Guds vilje. Tænk på det. Ånden går i forbøn. Frank Mangs, en kjent vekkelsesforkynner, som døde for mange år siden. Frank Mangs, der var en kjent vekkelsesforkynner, der døde for mange år siden. Han var egentlig finsk, bodde i Sverige. Og han arbeidet i Finland og i Sverige. Han hadde store vekkelser på 1950, 60 og 70-tallet i Norge. Og der var store vekkelser i Norge i 1950'erne og 60'erne. Og de sier over 100.000 nordmenn ble frelst gjennom Frank Mangs forkynnelse. Og man taler om at omkring 100.000 nordmenn ble frelst gjennom hans forkynnelse. Og så spurte de, Mangs, hvor meget ber du til Gud? Og så spurte de, hvor meget ber du til Gud? Var der noen der spurte Mangs? 24 timer i døgnet, sånn. Så sa han, jeg ber 24 timer i døgnet. Det går ikke an, sa de. Så sa han, det kan ikke passe. Du må jo sove. Du må jo også sove. Når jeg sover, så ber min ånd. Amen. Når jeg sover, så ber min ånd. Når jeg har hatt mye møter. Når jeg har hatt mine mange møter. Og kommer hjem. Og Unni har så mye på hjertet vil snakke om. Og det er så mye som Unni gjerne vil tale. Ja. Og vi legger oss. Så sier jeg Unni, vi må ta det i morgen. Og så sier jeg så til min kone, ja, vi må tale om det i morgen. Og så er jeg slik at bare jeg treffer. Og så falder så falder jeg hurtigt i søvn. Og så falder jeg hurtigt i søvn. Ja. Og da sier jeg, tak Jesus. Så sier jeg, tak Jesus. Det er min aftenbønn. Og så er jeg inne i herligheten. Så er jeg inne i herligheten. Ja, og det er herlig. Derfor er det slik at når det gjelder profetier. Derfor når vi tenker på profetier. Så er det viktig at vi er klar over at hvis en profeti skal være 100% sann, så er det viktig at vi skal være klar over, hvis at en profeti skal være 100% sann, så må den være 100% korrekt. Så må den være 100% korrekt. Og så skal den oppfylles til 100% til punkt og prikke. Og så skal den også oppfylles 100% til punkt og prikke. Derfor leser vi fra Jesaja 46. Og derfor kan vi læse Jesaja 46. Jeg som fra begyndelsen forkynder enden. Jeg som fra begyndelsen forkynder fremtiden. Og mit ord skal blive fuldbyrdet. Og mit ord skal blive fuldbyrdet. Og alt det jeg vil, det gør jeg. Og alt det jeg vil, det gør jeg. Amen. Amen. Skal vi tage 5 minutters pause? Skal vi lige tage 5 minutters pause? Så det er for strækkeligt på fødderne. Så kan jeg lige strække benen. Det er viktig å være klar over. Det er viktig å være klar over. Når det gjelder Israel. Når det gjelder Israel. Så har Israel de et forbilde. Så er det sånn at Israels kald er å gjenopprette Guds hensikt med skapelsen. Og den hensikten skal jeg vise. Og det vil gjerne vise jer den hensikt. Velsignelse gjennom Israel og Messias tar Gud bort forbannelser og bringer velsignelse. Gennem velsignelse, gennem Messias har Gud bragt velsignelse til os og brudt forbandelsen. Vi skal huske på, at Gud udvalgte dette folke. Gud udvalgte dette folk. Og fra dette folke skulle frelsen komme. Og fra dette folk skulle frelsen komme. Så igennem og fra dette folke. Så derfor igennem dette folk. Hvis du så op nu i profeten Jesaja 49. Hvis vi ser hos profeten
Esajas kapitel 49 og vers 6. 49 vers 6. Læg mærke til det ord, som står der. Læg mærke til det ord, som står der. Det er et nøglevers. Det er et af nøgleversene. Der er det, at der siges i vers 6. Han sagde, det er ikke nok, at du som min tjener skal genrejse Jakobs stammer og føre Israels overlevende hjem. Derfor gør jeg dig til et lys for folkene, for at min frelse skal nå til jordens ende. Ændre, det gælder hele verden. Det her, det gælder hele verden. Hele verdens mennesker. Hele verdens befolkning. Så har vi disse, det andre ser. Gennem Israel og Messias fylder Gud verden med mængder til bedre for alle nationer. Og så har vi, gennem Israel og Messias fylder Gud verden med mængder af tilbedere fra alle nationer. Og så har vi land. Gennem Israel og Messias vinder Gud tilbake landet, som først ble gitt til Adam og lovet til Abraham, og han vil herske ifra Jerusalem over hele jorden. Og gennem Israel og Messias vinder Gud tilbage landet, som først ble givet til Adam og lovet til Abraham, og han vil herske over hele jorden. Så skal vi være veldig konkret, når vi ser det næste billede. Og så lad os være meget konkret, når vi ser nu her det næste billede. Det har du Israels folk et forbilde på os hedninger. Og der kan vi se, hvorledes det også er et forbillede for os hedninger, Israels folk. Israels folk, de var slaver i Egypt. Slaver i Egypten. Hvad var vi hedninger? Vi var slaver i synden. Vi var slaver i synden. Israels folk blev frelst ved lammets blod. Israel blev frelst. Vi blev frelst ved lammets blod. Vi blev frelst ved Jesu blod. Vi blev frelst ved Jesu blod. Israels folk blev døbt i havet. Israel blev døbt i havet. Når de gik igennem. Ja, de gik igennem havet. Vi blev døbt i vand og helligånden. Vi blev døbt i vand og helligånden. De drak af klippen, så fulgte de. De drak af klippen, som fulgte med. Og hvor klippen er Kristus. Og hvor klippe er Kristus. De fik manna. De fik manna. Vi har Jesus som livets brød, Guds ord. Vi har Jesus som livets brød, Guds ord. Israels folk var på vej til løfteslandet. Vi var på vej til løfteslandet. Vi er på vej til himlen. Vi er på vej til himlen. Og vi så på et bord, hvor der Abraham offret Isak. Abraham offret Isak. Men Gud offret sin søn Jesus. Men Gud offret sin søn Jesus. Det er forbilder. Det er forbilledet for os. Og da er det slik, at et af de mægtige profetiske tegnene, som vi har i Gamle Testamentet, det er Daniels bog. Og så er det jo, at vi har den store profetiske bog i det gamle testamente, Daniels bog. Daniels bog, det er verdens historie, som er skrevet på forhånd. Ja. Det er, i Daniels bog har vi verdenshistorien skrevet på forhånd. Og denne Daniels bog, det er der mange billeder. Og der er mange billeder i Daniels bog. Jeg skal ikke gå ind på den for tidens skyld. Ja, på grund af mange på tid, vil jeg ikke gå ind på det. Men vi kender til det babylonske rige, det var hud af guld. Men vi kender det babylonske rige. Det var hovedet af guld. Det er hovedet af guld. Og så blev det babylonske rige delt i Media og Persia. Det var rike af sølv. Og det blev delt i Medien og Persien, og det er så brystet af sølv. Og så har vi det græske rige med Alexander den Store. Og så har vi det græske rige, som er Alexander den Store. Tak for det. Ja. Og så har vi det gamle romerrike. Og så har vi det gamle romerrike. Som var et bilde, hvor benene var jern. Hvor vi har, at benene var jern. Men føttene var en blanding af jern og leire. Men fødderne var en blanding af jern og ler. Alt dette er forbilder. Det er alt sammen forbilder. Og det vi ser i dag, når det gælder det antikristelige rige og Europa-unionen. Og når vi ser Europa-unionen og antikristelige riger. Så var der en af de økonomiske ministerne nede i Europa-unionen i Bryssel, som sagde. Så var der en af de økonomiske ministre i EU, der sagde. Jeg oplever hele Europa-unionen står på lærefødder. Jeg oplever EU som om det står på lærefødder. Og der sagde amen. Og så sagde jeg amen. Det er det, de gør. Det er det, de gør. Men vi kender til dette mægtige rike. Men vi kender til de forskellige mægtige riger. Der var dyr der, vi skal lade alt det lære. Men Daniel fik se, der var en liten sten. Men i Daniels profeti, der var der en lille sten. Og vi skal huske på, at Jesus,
Han er hjørnestenen for menigheten. Vi skal huske, at Jesus er hjørnestenen for menigheten. Han er snublestenen for jødene. Og han er slutstenen for jøderne. Og undskyld, ja, han er snublestenen. Det gør noget, det er noget andet, jo. Ja. Han er snublestenen, ja. Tak, Werner. Det er ikke så godt at høre. Det er godt, at Werner, han er så god til norsk, jo. Ja. Han har tvillinger. Og han har hørt alle dine foredrag på YouTube, hvilket han ved med. Ja. Men Jesus blir den knusende stenen for det antikristelige systemet. Men Jesus er den sten, som vil knuse det antikristelige system. Så hjørnesten for menigheten. Hjørnesten for menigheten. Snublesten for Israel. Snublesten for Israel. Den knusende sten for hele det antikristelige rige. Den knusende sten for hele det antikristelige rige. Og når den lille stenen traf føttene. Og da den sten den traf fødderne. Så raste det mægtige bilde ned. Så væltede hele det store billede. Men den lille stenen. Men den lille sten. Blev til et stort mægtigt fjeld. Men det blev til et stort mægtigt bjerg. Det er Guds rige i dag i verden. Det er Guds rige i dag i verden. Halleluja. Halleluja. Tegnene som sker i dag. Tegnene som sker i dag. De viser frem at Jesus skal komme ned og sætte føttene på Oliebjerget. De viser at Jesus skal komme igen og sætte sine fødder på Oliebjerget. De politiske, økonomiske og sociale hændelser. De politiske og sociale hændelser. De peger frem mod denne begivenhed. De peger alle sammen frem imod denne begivenhed. Og så har jeg skrevet, djævlen ved dette bedre end menigheden. Og jeg, så har jeg skrevet, djævlen han ved dette bedre end menigheden. Hvorfor gør han det? Hvorfor gør han det? Og hvorfor ved menigheden så lidt om dette? Og hvorfor ved menigheden så lidt om dette? For det forkynder så lidt om det. Fordi der forkynder så lidt om det. Og derfor er det nødvendigt at løfte det frem. Og derfor er det nødvendigt, at vi peger på det. Her skal du få fire grunde til, at Jesus skal komme igen. Her er der nu fire grunde til, at Jesus kommer igen. Først kommer han som brudgom for at hente brudeskaren, og vi skal løftes hjem til himlen. Først kommer han for at hente bruden, og vi skal løftes hjem i himlen. For det andre, så skal han komme for at sætte føttene på Oliebjerget. Og for det andet, så skal han sætte sine fødder på Oliebjerget. Der kommer han som Messias for at frelse sit folk jøderne. Så kommer han som Messias for at frelse sit folk jøderne. Der kommer han som kongernes konge. Så kommer han som kongernes konge. Der kommer han og skal genoprette Davids rige. Da kongen skal genoprette Davids rige. Derfor skal jeg give dig 10 konkrete bevis på, at vi er inde i en tid, hvor Jesus kan komme hjem, når tid som helst. Ja. Og derfor vil jeg vise nogle ting, der tyder på, at Jesus kan komme når som helst. Der er ingenting i dag, som hindrer Jesus fra at komme igen. Der er ikke noget i dag, som hindrer Jesus i at komme igen. Han kan komme i dag. Det kan være, han kommer i dag. Han kan komme i morgen. Eller i morgen. Dag og time ved vi ikke. Der er time ved vi ikke. 80% af alle profetier, som gælder Israel, er opfyldt. 80% af alle de profetier, som gælder Israel, er opfyldt. De ved godt, krigen ligger foran. De ved godt, hvad der ligger foran. Når godt krig ligger foran. Hamageddon skal ligge foran. Og Hamageddon ligger foran. Vi kender det antikristne system. Antikrist skal åbenbare sig. Og antikrist skal åbenbare sig. Alt dette. Men det første tegnet, kunnskapen skal blive stor. Men det første tegn, kunnskapen skal blive stor. Når du læser i Daniel 12:4, så siger han, i endens tid skal kunnskapen blive stor. Der siges, at kunnskapen skal blive stor i endens tid. Aldrig har kunnskapen været så stor som i dag. Aldrig har kunnskapen været så stor som i dag. En enorm kunskap. Det er en enorm kunskap. Og mennesker har sat sig til herre over liv og død. Og mennesker, de vil herske over liv og død. Det andre tegnet, det er Israels genoprettelse. Det andet tegn, det er Israels genoprettelse. Det har vi set på. Det har vi set på. Og i Jesaja 66 står der, hvem har hvem har set slike ting? Hvem har set disse ting? Hvem har set sådan nogle ting ske, står der hos Esaias. Kommer et land til verden på en dag? Kommer et land til verden på en dag? Og med det samme har han født sine sønner. Og hans. Med det samme. Og med det samme har han født sine sønner. Ja, det skete bogstaveligt i 1948. Det skete bogstaveligt i 1948. Og så ser vi, hvordan jøderne, det tredje tegn, jøderne vender hjem. Og det tredje tegn, vi ser, hvordan jøderne, de vender hjem. Der brugte han fiskerne. Og der brugte han både fiskere.
Fiskerne i Bibelen bildet på sionismen, længslen tilbage til landet. Og fiskerne er et billede i Bibelen på sionisterne, længslen tilbage til landet. Når ikke det går at lokke de, så bruger jægerne. Og hvis det ikke var nok til at lokke dem tilbage, så begyndte han at bruge jægerne. Og jægerne er et billede på antisemitismen. Og det var antisemitismen, det er et billede på dem. Og antisemitismen har aldrig været så stor i verden som i dag. Og antisemitismen har aldrig været så stor som i verden i dag. Den har blomstret ekstra op efter sidste Gaza-krig år. Efter sidste Gaza-krig er den igen blomstret ekstra op. I New York, i Amerika. I Amerika. I New York. I New York. Den by blev grundlagt af jøder. Den by blev grundlagt af jøder. Og i New York og områden omkring bor der 2 millioner jøder. Og der bor 2 millioner jøder i New York. Mange af de jøder bliver stadig forfulgt. Men der er mange af dem, der oplever forfølgelse. Det har aldrig sket før. Det har aldrig sket før. De bliver knivstukket. Og det er helt nyt, at det også sker der. De som går med kipperen på hovedet. Dem som har kipper på hovedet. De blev plukket ud, og de blev spyttet på i New York i gatene. De oplever, at de bliver trukket frem og spyttet på i gaderne i New York. En helt ny tid. En helt ny tid. Hvorfor? Fordi at jøderne skal tilbage til Israel. Hvorfor sker det? Det er fordi Gud vil have jøderne tilbage til Israel. Derfor ser vi antisemitismen. Derfor ser vi antisemitismen. Det næste tegn er Jerusalem. Det næste tegn er Jerusalem. Et mægtigt tegn. Et vældigt tegn. Tænk på Zakaria i kapitel 12 siger, Jerusalem skal blive en løftestang for nationerne. Zakarias han siger i det 12. kapitel, at Jerusalem skal blive en løftestang for nationerne. Ser vi det i dag? Ser vi ikke det i dag? I FN. At det der sker, det der... I FN. I FN. Nå ja, undskyld, i FN. Ja. Ja. Der er der over 190 nationer. Der er der 190 nationer. Over 190 nationer. 150 nationer i FN har skrevet under på, at Jerusalem skal deles. Og der er 150 nationer i FN, der har skrevet under på, at Jerusalem skal deles. Men Gud har sagt. Den skal ikke deles. Men at Gud har sagt, at Jerusalem skal ikke deles. Vi har det næste tegn. Og så har vi det næste tegn. Som har med den vældige telekommunikationen. Og der har vi et tegn med at den vældige telekommunikation, vi oplever. På 1960. I 1960. Så blev der sendt op mange satellitter i verdensrummet. I 60'erne blev der sendt mange satellitter op i verdensrummet. Det gør, at verden i dag kan kommunicere. Og det gør jo, at vi i dag kan kommunikere over hele verden gennem disse satellitter. Så det som sker i Kina, kan vi vide i Danmark. Nogle sekunder efterpå. Og derfor det, der sker i Kina, det kan vi vide nogle få sekunder efter i Danmark. Så i åbenbaringsbogen 11. I åbenbaringsbogen kapitel 11. Der mødte du 2 vidner. Der mødte man 2 vidner. Hele jorden kunne se dem. Hele jorden kunne se dem. De stod rakrygget mod antikrist. Og det var et tegn på antikrist. Men disse 2 vidnerne, som kæmpede mod det antikristlige, men disse 2 vidner, som kæmpede mod antikrist, de døde. De døde. Og så lå de der, står der i åbenbaringsbogen 11. De lå i Jerusalems gader. Og så fortælles der, at disse 2 vidner ville stå ihjel, og de lå i Jerusalems gader. Hele verden kunne se dem. Hele verden kunne se dem. Og hvordan kan hele verden se det? Hvordan kan det ske? Gennem telekommunikation. Gennem telekommunikation. Men den 3. dagen, så blev der liv, og de rejste sig op. Men den 3. dag, der kom de til live igen. Og Gud hentede dem hjem. Og Gud hentede dem hjem. Et mægtigt vidnesbyrd. Et vældigt vidnesbyrd. Når du læser i dag, det næste tegn, vi læser. Tider med forførelse og forfølgelse. Tider med forførelse og forfølgelse. Hvad er den største forførelsen i dag i 2021? Hvad er den største forførelse i dag i 2021? Den hedder islam. Den hedder islam. Og hvordan kan jeg sige det? Hvorfor kan jeg sige det? Islam fornægter Jesus som Guds søn. Islam fornægter Jesus som Guds søn. 5 gange om dagen beder muslimerne i moskéerne i Danmark. 5 gange om dagen der beder muslimerne i deres moskéer i Danmark. Og de beder, Allah har ingen søn født af en jomfru. Og de beder hver gang, Allah har ingen søn bedt af en jomfru, eller født af en jomfru. Det står også inde i moskéerne på arabisk.
Det står også inde i moskéerne på arabisk. Det er en vigtig bekendelse. Det er en meget vigtig bekendelse for dem. Og Bibelen siger, den som fornægter Jesus som Guds søn. Og den, Bibelen siger, at den, der fornægter Jesus som Guds søn, det er antikristens ånd. At det er antikristens ånd. Vi ser i dag krig, hunger, pest, jordskælv. Og vi ser alle disse ting i dag. Krig, oprør, hunger, pest, jordskælv. Det er også et mægtigt tegn. Det er også et vældigt tegn. Mars i fjor. At denne mand stod frem, han er læge nede i Italien. Han er læge nede i Italien. Han stod frem i mars i 2020. I 2020 i marts måned stod han frem. Og der siger han, vil du læse det? Der siger han følgende. I mit mørkeste mareridt troede jeg aldrig, at jeg skulle se og opleve dette, som er sket på sygehuset. De sidste 3 uger. Vi må bestemme, hvem som skal leve og hvem som skal dø. For 2 uger siden var jeg og mine medarbejdere ateister. Vi har indset, at menneskets videnskabelige kundskab er begrænset, og at vi trænger til Gud. For en bekendelse. Det er jo en stærk bekendelse. Og mange af disse lægerne, de vendte sig til Jesus. Og mange af disse læger, de vendte sig faktisk om til Jesus. Og vi så pesten. Da de så pesten. Og vi ser, hvad som har sket det sidste halvandet året. Og da de så, hvad der er sket de sidste halvandet år. Vi ser dette vejerne. Vi ser vejerne. Ja. Og så ser vi tiden i dag. Og så ser vi på tiden i dag. Den er lige Noas tid og Lots tid. Den er, vi er så Noas tid og Lots tid. Det er de etiske og moralske ting. Det er de etiske og moralske tegn. Og tænk på det hele juni måned. Tænk på hele juni måned. Over hele verden. Over hele verden. Det er pride måned. Det er pride måned. Nå ja, det er gay. Hvad hedder det? De homoseksuelles fest. Ja. En hel måned. En hel måned. Fejrer de denne synden. Ja. Der fejrer vi denne synd. Og vi ser, hvad som sker i Danmark og Norge udover Europa og hele verden. Og vi kan se, hvad der sker i Danmark og Norge udover hele verden. Billy Graham, han fik et spørgsmål. Og der er nogle spørgsmål. Billy Graham, han er forkynderen i Amerika. Ja, den gamle evangelist i Amerika, Billy Graham, han sagde. Han fik spørgsmål, tror du Jesus kommer snart igen? De spurgte ham, tror du, at Jesus kommer snart igen? Det må han så. Det sagde han, det må han. Når jeg ser det etiske og moralske forfald i Amerika, i Europa, utover verden, da må Jesus komme. Jesus må komme igen, når jeg tænker på det moralske og etiske forfald i Amerika og ud over hele verden. Jeg tror sådan, Jesus kommer snart. Jeg tror, Jesus kommer snart. Så har vi et tegn til, og det er evangeliseringens tegn. Og så har vi det tegn mere, evangeliseringens tegn. Aldrig har så mange blivet frelst over hele verden som i dag. Aldrig er så mange mennesker blevet frelst over hele verden som i dag. Aldrig har vi haft slik mulighed til at nå mennesker med evangeliet som i dag. Aldrig har der været så mange muligheder til at bringe evangeliet ud til mennesker som i dag. De kan høre gennem radio, TV. Og I kan høre det gennem radio og TV med videre. De er inde på Facebook, Instagram og Twitter og alle disse sociale medier. Og på alle de sociale medier, der kan man høre om det. Og vi glæder os over, hvad som sker. Og vi glæder os over alt det, der sker. Og når jeg siger, at der er ingenting, som hindrer, at Jesus skal komme igen. Når jeg siger, at der ikke er noget, der står er til hinder for, at Jesus skulle komme igen snart. Da er der mange, som siger, jo, alle skal have hørt, før Jesus kommer igen. Der er der mange, der siger, at alle skal have hørt det. Hørt evangeliet, før Jesus kommer igen. Men i Matteus evangelium, kapitel 24, vers 14, der står det. Men i Matteus evangeliet kapitel 24, vers 14, der står der. Dit evangelium rike skal blive forkyndt over hele jorden. Dette evangelium skal forkyndes over hele jorden. Til et vidnesbyrd for alle folkeslag. Til et vidnesbyrd for alle folkeslag. Og så siger mange, og så skal Jesus komme igen. Og så skal Jesus komme igen, siger mange. Men det står ikke. Det står der ikke. Og så skal enden komme. Og så skal enden komme. Afslutningen af denne jord. Afslutningen af denne jord. Det er det, det menes der. Det er det, der tænkes på der.
Og da er det slik at det siste tegnet er Midtøsten og de store endetidsbegivenhetene. Og da er det siste tegn Midtøsten og de store endetidsbegivenheter. Og hva er det den innbefatter? Det som kommer til å skje med Gog-krigen, Harmageddonsdagen, alt det antikristlige. Og det der skal ske der, det er det med Gog-krigen og Harmageddon og alle disse ting som nevnes til sist i Johannes åpenbaring og andre steder. Men hør til slutt. Men til slutt. Vi går ikke og venter på antikrist. Vi går ikke og venter på antikrist. Vi venter på Jesus. Vi venter på Jesus. Og ved det får vi ny kraft. Og gennem det får vi ny kraft. Og vi kjenner denne hellige forventningen. Og vi kjenner den hellige forventning. Derfor vil jeg minne deg på igjen. Og derfor lar jeg meg minne deg om. Bibelen er en mektig profetisk bok. Bibelen er en mektig profetisk bok. Som viser oss begynnelsen når Gud skapte alt. Som viser oss begynnelsen da Gud skapte alt. Men den viser også at der kommer en avslutning. Men den viser også klart at der kommer en avslutning. Så mitt ønske for denne forkynnelsen i formiddag. Så derfor er mitt ønske vedrørende forkynnelsen i dag. At du skal løfte blikket. Løft blikket. Og at du forstår hva den profetiske klokke varsler. Så du forstår noe om den profetiske klokke og hva der varsles der. Og at vi skjønner, det er ikke tid til å sove. Og at vi er klar over, at det er ikke tiden hvor vi skal falle i søvn. Det er tid til å være fullt våken. Det er tiden hvor vi skal være fullt vågne. Og være med å vinne mennesker. Og være klar til å vinne mennesker. Sånn at vi er beden om at dine barn må bli frelst. Således at vi ber om at våre børn må bli frelst. Dine svigerbarn må bli frelst. Og dine svigerbørn må. Dine barnebarn må bli frelst. Dine børnebørn må bli frelst. At vi får se familievekkelser. Og at vi ser familievekkelser. Og at Gud får røre. At Gud får røre ved Danmark. Og at Gud får lov til å røre ved Danmark. På lørdag kveld, når Unni og meg gikk en liten tur der borte i Brande. I lørdag aften, da var jeg i Brande. Da svingte de flagget, og de sang, vi er røde og vi er hvite. Der svingede de med flagget og sagde, vi er røde og vi er hvide. For Danmark havde vundet fodboldkampen. Der var jeg ude at gå en tur, og der svingede de med flagene, fordi Danmark jo havde vundet denne fodboldkamp. Og vi glædede os sammen med dem. Og vi glædede os sammen med dem. Og folk var så happy og lykkelige. Og folk de var rigtig glade. Men jeg tænkte på etterpå. Men bagefter tænkte jeg. Det danske flagget, det er rødt og det er hvidt. Det danske flag, som I ved, er rødt og hvidt. Og ved du hva? Og ved du? Til morgen så våknet det. Og i foråret, da jeg... Ja, i morges så våknet det. Da jeg vågnede i morges. Ganske tidlig. Ganske tidlig. Så tenkte jeg på, vi må be om at Jesu blod skal strykes mægtig over Danmark. Vi må bede om, at Jesu blod må stryges hen over Danmark på en mægtig måde. Så mange i Danmark skal få opleve at blive ren og retfærdige i kraft af blodet. Så mange i Danmark må opleve, at de bliver rene og retfærdige i kraft af Jesu blod. At vi får se en tid, som ligger foran. Ja. Og at vi får se, hvad der ligger foran os. For to og en halv uge siden, så stod hele Danmark stille. Der var stået hele Danmark stille. For Christian Eriksen faldt død om på græsmatter. Da dengang Christian Eriksen han faldt død om på plænen. Det var stille på tribunen. Og der blev stille på tribunen. Og jeg ved mange i Danmark, de sukket og bar, la den unge mannen få leve. Og der var mange i Danmark, der sukkede, må denne unge mand få lov til at leve. Jeg satt i Norge og så. Jeg så det i Norge. Og vi bar, la denne mannen få livet tilbake. Og vi bad, må denne mand få livet tilbage. Og han fik livet tilbake. Og han fik livet tilbage. Og vi fik oppleve dramatisk øyeblikk ifra den fotballkampen til at folk satt og gråt. Og da tenkte jeg på, så fort kan det skje også at Gud kan røre ved mennesker i Danmark, og det må bli til frelse for mange. Og da jeg så dette, og folk de sad og græd og var så berørte, så tenkte jeg, så stærkt kan det også gå, når Gud rører mennesker i Danmark. Vi trenger vekkelse. Vi har behov for vekkelse.
Hvad er vækkelsens nøkkelord? Hvad er nøgleordet i vækkelsen? Er det halleluja? Er det halleluja? Nej. Nej. Er det sejr og fremgang? Er det sejr og fremgang? Nej. Nej. Vækkelsens nøkkelord hedder sønderknuselse. Vækkelsens nøgleord hedder sønderknuselse. Hvor vi som er frelst bliver ydmyget. Hvor vi som er troende bliver ydmyget. Og kender nød. Og mærker til nød. Over alle de i Danmark, som ikke er frelst. Og mærker nød på grund af alle dem i Danmark, der ikke er frelst. Og du kender nød for dine. Og du også har nød for dine egne. Herre frels. Herre frels. Send vækkelse. Send vækkelse. Og begynd med mig. Og begynd med mig. Jesus, vi vender os til dig. Jesus, vi vender os til dig. Vi kender, at du har en plan for dette landet. Vi ved, at du har en plan for vores land. Vi takker dig for disse dager, vi har fået gæste plus oase. Og vi takker for disse dage, hvor vi har været sammen til plus oase. Velsign hver eneste en. Velsign hver eneste af os. Som er til stede og lytter til de mange fine prædikner. Som er til stede og lytter til de mange gode prædikner. Og det kan vi bare høre ordet. At vi ikke kun hører ordet. Men at vi også gør efter det ordet har. Men at vi også handler på det. Derfor beder vi i formiddag. Og derfor beder vi her til formiddags. Send igen en vækkelse over Danmark. Send igen en vækkelse over Danmark. Brug du hvad du vil. Gør hvad du vil. Brug hvem du vil. Og brug hvem du vil. Men vi trænger at se et verdensslag over Danmark. Men vi trænger virkelig til at se en ændring i Danmark. Hjælp os Herre. Hjælp os Herre. Vi vil være med i bønnen. Vi vil gerne være med i bøn. Og vi tror på en herlig sejr. Og vi tror på en herlig sejr. Og en god indhøstning. Og en god indhøstning. Af børnebørn. Af mange børn. Af frafaldne. Af frafaldne. Tænd os i brand, Herre. Tænd os i brand, Herre. Og sæt kristenfolket i Danmark i brand. Og sæt kristenfolket i Danmark i brand. Ved Helligåndens kraft. Ved Helligåndens kraft. Amen. Amen.